Hej og velkommen til den her video. I undrer nok over, mig og Danny, vi har lavet en kanal sammen. Det skal nok blive fedt. Og den her gang, der laver jeg ikke alt muligt for bladre på den her kanal. Og hvis det er, jeg ikke har nogen idéer, så spørger jeg Danny. Og vi skal faktisk se på, vi skal prøve at lave en prank på en. En prank. Hvad så siger man skal gøre? Vi kan prank om. At vi kan prank Mikkel. Nej, vi kan prank Danny. Jeg har en møgmobil, ikke? Så den mand. Så skal vi lave en prank. Så skal vi lave en prank på Danny. La la la. Så ser vi bare, om han kan svare. Jeg får ikke lov til at se ham. Velkommen til voicemail. Nå, han lagde på. Men det er for eksempel noget, man kunne gøre. I dag, der lagde han på. Jeg havde heller ikke noget. Nå. Men jeg synes bare, vi skal afslutte. Det her var bare en lille 1 minuts video. Han ringer. Hej Danny. Jeg har... Jeg kunne ikke komme ind på det. Se drengene på min iPad. Nå. Jeg var lige i gang med at filme en video af dem. Du prankede! Ej, fuck dig, mand. Sig hej til YouTube. Ej, det mener jeg ikke. Hvad? Hej. Hej, YouTube. Hej. Han siger hej YouTube. Sådan, mand. Han var også i gang med at filme en video. Hvad? Jamen, jeg kan jo ikke FaceTime. Hvad? Jeg filmer. Men vi ses, Danny. Ja, vi ses. Hej. Og han svarede sgu. Det var jeg lige ved at tro, han ikke gjorde. Fucking godt, mand. Det var dagens video i dag. Vi ses en anden dag. Hej.